Krukkerne Volden 2 i Aarhus har i 32 år solgt brugskunst, lige fra sko, glas, boligindretning til tøj. Nu har man skiftet navn og koncept. Vi var til stede ved receptionen, hvor Pernille Åen Godfredsen fortalte om den nye butik, som hovedsageligt sælger tøj i smart design. Volden 2, det har jo tidligere hed Krukkerne. I rigtig og mange nu år. Er det et, noget helt andet. Nu er det et koncept, ny by staff, som er lidt råt og lidt feminint og lidt bohemagtigt. En lille twist af bohem, som vi har valgt at satse på som det eneste tøjmærke frem for 17 forskellige, som vi tidligere har haft. Så har vi blandet det med vores boligdesign, vores boligting, for at give en stemning, som vi godt kan lide og give lidt liv. Og lidt komme tilbage oplevelser. Men det der med at satse på et bestemt type tøj, det skal der vel lidt mod til i der skal en mod tid, til, hvor, synes vi. Hvor man måske er vant til, at man kommer ind i frem, så er der 2-3 forskellige mærker. Ja. Er det rigtigt? Ja, jo. Vi ser det lidt som fremtidens muligheder. Vi satser på og tror selv på, at de små butikker, de vil helt klart overleve. Men de skal være med god oplevelse, og det skal være med et udvalg. Og derfor har vi valgt at sige, at vi vil have et brand frem for en masse, så vi kan servicere inden for det brand og give en god oplevelse. Nu sagde du lige før, at det var råt. Ja. Sejt. Jamen, et sejt råt. Jamen, er det fremtidens mode, at det skal være sejt og råt? Sejt og råt, det kan vi godt lide, og vi kan godt lide det enkelt. Lige med et twist af noget feminin og lidt noget anderledes. Ja. Men I får stadigvæk lov til at have lidt krukker derinde, fordi vi får lov til at have de gamle krukker. Der var nogle enkelte ting fra krukkernes historie, for det var jo noget helt andet, som folk kan huske. Det har jo eksisteret lang tid under navnet krukkerne. Ja, faktisk lige præcis 32 år. 32 år, jamen, så er det virkelig en omvæltning. Ja, det er en omvæltning, og det er selvfølgelig ikke noget, vi har gjort over en nat. Det har været undervejs et par år, men dem, vi samarbejder med, har vi stor tid til og kender rigtig godt, så derfor har vi tur at gøre det. Der er fuld support derfra, og vi tror på, at det er det rigtige. Men hvis du nu skulle sige, hvad er moden, hvad er efterårsmoden nu her? Efterårsmoden? Jamen det er stadigvæk det sorte og det grå, med et twist af nogle lækre farver. For vores vedkommende bordeaux og noget karrihul og noget armegrønt. Og så det tilbehør. Masser af tilbehør. Sådan er det i, hvad skal man sige, krisetider. Nu synes vi er på vej ud af krisetiderne. Folk er blevet mere optimistiske og positive, men masser af tilbehør. Armbånd, halskæde. Tørklæde. Det vil sige, at det betyder meget. Det betyder også rigtig meget. Ja, det har vi, fordi tøjet er forholdsvis enkelt. Sådan vælger vi at style det. Man kan gøre det på mange måder. Nogle kører meget lag på lag. Ja, det er vi så ikke helt til. Vi vælger den mere straight vej med staftøjet. Så det er noget med masser af farver på halskæden og sådan noget? Lige præcis, tørklæderne. Det, okay. Det er der, det svister, og ellers så er tøjet enkelt, synes vi. Og så kan man jo faktisk blive ved at bruge det, så hvis der er en farve, der ikke holder. Ud med farven, og så ind med en ny farve. Halskæde på. Ja, lige præcis. Lige præcis. Jamen, tillykke med satsningen. Tak. Og, vi glæder os. Godt. Ja, held og lykke med det. Tak skal du have.